i den tidligere episode. Pasta! Og nu... Hvorfor? Goddag, min gode mand. Farvel, min gode mand. Går du efter mig nu, min gode mand? Sig mig, er jeg bare usynlig eller sådan noget? Eller lægger søvn for ofte? Jeg håber, at det er fordi, jeg er usynlig. Hunting knife. Interesting. Lad os se. Man kan have bla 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 bla. Hunting knife. Sådan en har jeg allerede. God damn it. Jeg troede, jeg ikke havde sådan en. Sådan en starter man åbenbart også med. Painkiller. Jeg har nok painkillers. Total max pain mode. Painkiller. Flere painkillers. Endnu flere painkillers. Så skal man nok klare sig. Sæt bare fra, det her, der giver painkillers ikke liv. Det fjerner bare smerten. De gør rent faktisk, hvad painkillers gør. Tænk engang. Et spil, hvor man kan få painkillers, og painkillers rent faktisk gør, hvad painkillers skal gøre. Og painkillers ikke er et eller andet, som gør, at du kan få tage flere skud til dig i 10 sekunder, efter du har død 3 gange. Martin, du har spillet for meget. 1-1, hvorfor 2? Ja, dengang jeg nu spillede det, det gør jeg ikke mere. Hvad er det her for... Hvad betyder det? Lad være med at sige sådan noget fucking random pis. Den kommentar kan jeg godt lide. Det er sådan så får jeg et billede af en af mine veninder, der sender sådan et billede af, at hun er klædt som smølf. Så tænker jeg, hvorfor er hun egentlig det? Så tænker jeg, muligvis er det, hvad hedder det? Hvad sker der nu? Nå, okay, det er jo skræmmende, det min mor lige sendte til mig. men så tænker jeg, muligvis er det fordi, at der er fastelavn. Det ved jeg ikke, fordi jeg er ikke en del af fastelavn i år, desværre. Det må få mig til at tude. Jeg er forever alone. Martin, tis det. Og så spurgte jeg, er det fordi, det er fastelavn, eller kom jeg lige med en meget... Eller kom jeg lige med en fornærmelse? Og så en svar, det er selvfølgelig... Ej, det er da mit sande jeg. Og så altså, glittede som en smølf. Det er meget hyggeligt. Jeg kan huske fastelavn på min efterskole. Jeg var klædt ud som en skraldepose. Jeg ville have taget et kostyme med, men det blev ikke til noget. Og så var det sådan, at en af mine venner, han havde en hel masse sådan nogle rigtig, rigtig gode skraldeposer. Og han skulle klæde sig ud som skraldeposer, så tænkte jeg bare, nej, så lå han bare sådan en pose. Så der gik 2 skraldeposer rundt. Jeg besluttede for at lade være mere kreativ med mit kostyme, så jeg skrev skrald i panden på mig. Så synes jeg lige, at kostyme var 100.000 gange bedre, hvis jeg skrev skrald i panden på mig. Det giver nemlig mening. Ja, helvede meget, Martin. Du er syg i hovedet, Martin. Jeg ved det godt, og jeg er stolt af det. Hvordan kan det være så sjovt? Jeg ved det ikke. De er stille. Jeg har alt for mange ting. Jeg vil ikke have heatpack alligevel. Jeg vil hellere have mad. It is more important with to the with the food. Martin. Oj. Ja, der er næsten ikke nogen skud til den. Jeg beholder bare min Makarov. Det er okay. Det er ellers en okay pistol, men jeg beholder min Makarov, fordi jeg har mange skud til den. Og fordi Makarov den er fin nok, når jeg også har en Lee Enfield og altså noget pis. I got a Lee Enfield, yeah, yeah. I got a Lee Enfield, yeah, yeah. Goddammit. Run like a motherfucker! Puh. Spørg mig ikke, hvad det var. Jeg beatboxer aldrig, når jeg gør det så godt, fordi jeg keder mig vold meget af, at det gør, du lyder lort til. Godt. Nu er det sat på plads. Der er en zombie herinde. FML. Hallo, Mr. Zombie! Would you... Binoculars. Eller kigger, som det hedder på dansk. Okay, lad os lige dræbe den zombie først, hvis den er herinde. Mr. Zombie! Nå, der er ikke nogen zombie. Okay. Binoculars! Det er rigtig godt til at skave det med. Oh, really? You don't say!
nej. Kikkert, det er rigtig dumt at scout med en kikkert, Martin. Lad os se, hvad kan vi droppe? Åh, min næse, mand. Jeg har ret meget drikkelse. Så vi dropper bare en cola. Undskyld, hvis der er nogen, der godt kan lide cola. Jeg har faktisk ikke... Det skifter lidt mellem mig, om jeg drikker cola eller Pepsi. Det er lige, hvad jeg har drukket. Mest af jer, så når jeg har drukket for meget af det, så tænker jeg, at det her det er lidt træt af. Så drikker jeg det andet sted for. Jeg kan rent faktisk godt smage forskel. Det... Martin, hvad snakker du om? Det er kun forældre, der ikke kan smage forskel. Du sidder og snakker med en masse gamers. Alle gamers i hele verden kan smage forskel på hvilken som helst cola. De kan smage på det, og så kan de sige, hvad det hedder, og hvad det er, hvor meget sukker der er i. Nej, det kan jeg faktisk ikke sige, fordi de er ret ligeglade med. Det kan jeg ikke sige. Jo, det er, der drikker der 0% sukker i. Men til gengæld, så er der kraft i den. Yay! Jeg får kraft af at drikke cola, fordi det er sukkerfri. Yeah. Så jeg dør sikkert af kraft på et tidspunkt. Jeg kigger lige på min motorcykel igennem væggen. Det er ikke min motorcykel, det er en stjæl. Undskyld. Me gusta! Det her, det er en dejlig... Me gusta! En Winchester! Den er ikke så god. Lad os se, ja. Der er faktisk en backpack, som er bedre end den her. Som ligner, den er mindre. Så det giver ikke så meget mening. Men det er okay. Take backpack. I am taking the backpack! Where is the other backpack? Oh no. God damn it, nu mistede du alt, du havde. I din anden backpack, Martin. Idiot. Ja, det er en bug i det her spil, det skulle jeg lige have tænkt over. Når du dropper en backpack, så er den anden backpack, den forsvinder bare i en eller anden grund. God damn it. Jeg kan ikke engang huske, hvad jeg havde i den backpack. LOL! Men nu er der plads til mere. Yay! Så skal vi feste. Party rockers in there. Næh, det ligner ikke noget festet det her. Skygge. Det ligner sådan en morter. Bang! Det er Lucky Luke. Hurtig er der skygge. Yeah! Nej, til det er det ikke. Tid stille. Forkert knap. Det er enter. Sådan der. Woo! Oh shit, vi skal lige have det her med. Gear. Og så kan vi lige tage den der i der, og den der i der, og så løber vi videre. Bitches, I got a penis, and you don't wanna see, cause that's just weird. Hvad, Martin? Hvad? Hvad fanden snakker du om? Jeg ved det ikke. Spørg mig ikke. Lad os bare tage det her, og den der. Holy shit, der er en tæt på. Er han herinde? Eller han er bare meget... Ibi-jibi! Det lyder meget som om han er ovenpå. Og til venstre nu. Hvor fanden er du, mand? Hvad er du gang i? Der plejer at være zombie ovenpå. Zombie! Zombie! Hey, my bitch! I'm home! Now, come here and make some food! Nej. Tid stille, Martin. Han er ikke her, hvis han er herinde. Så må vi prøve at tjekke nedenunder. Good lord! Jeg sidder fast. Ikke mere. Good lord! Jeg sidder fast igen. Hallo? Bottom bitch! Are you home? I do not want to hurt you! I just want to marry you! Actually, I don't, but... Tid stille, Martin. Shit, den er tæt på. Jamen, hvor fanden er du? Jeg ved det ikke, og jeg vil ikke vide det. Jeg er bare ude. jeg kan lige mærke mit hjerte lige nu, faktisk. Det var ubehageligt, det der. Please, do not come too close to me, zombie. Because I do not like that. No, I do not. Sådan der. Coca-Cola, wunderbar. Wunderbar. Wunder. Jeg kan ikke sige det. Jeg kan ikke tysk. Og alligevel så er jeg Rammstein. Ja. Martin, du er et skændsel. Og hvad? Lad os tage en ny Magrath. Lad os tage en Magrath for at finde Magrath. Martin, sidste tid. Ja, sådan der. Bak. Sådan der. Wow. Oh shit.
Jeg tror, de har fjernet det hele det der med, at der skulle være noget der nu. Fordi der kommer aldrig noget svævende i luften mere. Jeg savner de svævende items, man ikke kan få, men bare kan kigge på og sige. Har overhovedet været noget ovenpå på noget tidspunkt egentlig? Fordi jeg ser aldrig en eneste ting ovenpå mere af en eller anden grund. Det er nok fordi der ikke er noget mere, Marcel. Ej, det kan ikke være derfor. Det er umuligt. Vi gider ikke ind i de højere bygninger. Faktisk så vil vi gerne en anden side hen nu, fordi jeg tror, de er ordnet sådan, at det ikke er sådan, at der ikke er lige så meget loot og sådan noget i dit sted. Lad os se, hvad er det her? Har vi været? Nej, det har vi ikke. Er det ikke en skole? Yay, det er skolen! Og hvad? Der er noget virkelig, virkelig fedt herinde i. Jeg lige skal vise allerførst. Nej, det skal jeg ikke. Vi skal lige loot det hele først. Lol, Martin. Forstyr på dine prioriteter! Gear. Lige en field mag. Lad os lige få noget. Der er fug. 1 plus 1 x 1 mener lige plus. Så altså 1 plus 1. Nej, 1 gange. Nå, det er gange. Det er derfor det er et x, Martin. Din idiot. Så 1 gange 1 det er 1. Nå, så lærer man noget nyt. 1 gange 12 det er så. Og så og så. Hvad fanden er det? Okay. Hvis du siger det, så må det jo være rigtigt. Ja. Whatever. Lad os putte nogle baked beans herinde i. Jeg kan alligevel ikke blive bønder, så det er sådan lidt. Så det er sådan lidt inhalering af næse. Okay. Ja, Martin. Godt. Smukt. Okay, jeg tror gerne sådan, at jeg vil tage at bruge min Lianfield, fordi jeg elsker Lianfielden. Der er egentlig også mange skud til den. Bandage, det har jeg nok af. Lad os løbe videre. Og hvad har vi herinde? Vi har mad og pain til os. Open. Sådan der. Mad og drikkelse og Mac. Jeg ikke kan bruge den skid og noget jeg kan bruge den. Lad os putte det her ind. Sardiner og hvad? Jeg kan ikke lide fisk. Oh shit. Og hvad? Og hvad? Jeg kan se vi kan lege Gordon Freeman. Men det er desværre bare en skygge. Så det kan vi ikke alligevel. Lol. En skygge der. Gå væk. Åh, min fucking næse, mand. Det giver mig stress. Hvor? Der. Goddammit. Næh. Det kan være, at den er herinde, så. Næh. Hvad er det for et våben? Det er en double-barrel shotgun. Næh, tak. Jeg har nemlig min Lianfield. Og den poner. Jeres revholder. Martin, du er syg i hovedet. Ja, det vil jeg sgu godt. Det gik op for mig for lang tid siden. Da jeg lavede min nummer 200 video. Tis stille, Martin. efter jeg uploadede den, jeg har ikke set den en eneste gang, fordi jeg siger. Nej. Jeg tænkte, jeg sad sådan lidt. Hvorfor lavede jeg sådan en video? Hvorfor? Hvad skulle den gøre godt for? Det var egentlig meget sjovt alligevel. Hvad har vi herover? Noget, vi ikke kan se, hvad er. Hvad er? Lad os se. Et ur! Det er også fordi, vi har rigtig meget brug for et ur på sådan en server som den her. På sådan en server som den her, der står tiden faktisk stille. Jeg burde stille på at spille på en anden server, i stedet for at være sådan en pussy, der ikke spiller på server med mørke. Hvad er det for en her? Det er en Minecraft. Og vi har noget herovre, det er bare scrap metal. Nej, det er altså ikke. Det var flere. Du fejler, Martin! Undskyld. Det gør noget. Lol. Okay, lad os se her. Næh, det er heller ikke her. Hvor det fede er. Det var da utroligt med min næse. Hvad skal jeg lige strege med skyggerne? Det fejler for groft, mand. Det giver mig stress. Næh, der er ikke noget, jeg gider have der. Lad os løbe videre. Der ligger noget her. Nej, det har jeg nok af. Det orker jeg ikke. Nå. Okay. Næh.
Vi løber bare videre. Jeg kan godt lige drikke noget lige nu, så det gør vi. Drink some Coca-Cola, yes. And there we go. Now run to watch the... Herinde er det. Nå, der ligger den der kobe ind. Se, tank, lighthouse tank. Og så kommer vi ind. Og så, LOL. Isn't that just fantastic? Yes it is. Det overgår jeg ikke. Udlægger en hel masse ting her. Og det meste er der ubrugeligt. Røver nøgler. Ved I hvad? Jeg tror vi cutter den for nu af hedder det. Så have godt folkens. Vi ses i næste video. Tistede Martin. Det ligner sådan en bånd. Sådan en billede til en båndoptager. Eller bånd whatever. LOL. Nå, have det godt folkens.